Denne her metode til at dividere med, den kaldes lodret opstilling. Og jeg vil nu vise dig, hvordan man regner ud ved hjælp af den her måde. Se, det første regnestykke, jeg har stillet op her, det hedder 36 divideret med 2. Og når man skal bruge den her opstilling, så skal man kigge på det første tal her, det første ciffer i tallet. Og der står altså 3. Så lige nu der skal jeg bare nøjes med at se 3 divideret med 2. Og 3 divideret med 2, der skal jeg se, hvor mange gange kan jeg egentlig få 2 til at gå op i 3. Og det kan jeg én gang. Så herover der skriver jeg et 1-tal. Så skriver jeg resultatet af det. Det vil sige, hvor mange gange. Og det er altså 2 gange 1, det giver 2. Så skal jeg til at lave et regnestykke ud af det. Så det man laver faktisk et minusstykke og siger 3 minus 2, og 3 minus 2, det giver 1. Det næste, jeg skal gøre, det er at trække det næste ciffer ned, så der nu står 16. Og så siger jeg 16 divideret med 2, det giver 8. Og igen skulle jeg så sige 8 gange 2, det giver 16. Så skal jeg lave mit regnestykke, et minusstykke, og 16 minus 16, det giver 0. Så nu er der ikke mere tilbage, og 36 divideret med 2, det giver også 18. Man kan jo godt have flere cifre, og det næste regnestykke, det hedder altså 245 divideret med 5. Og her, der går jeg hen til totalt og ser 2 divideret med 5. Jeg kan ikke få et helt tal ud af det, så derfor er jeg nødt til at kigge på de næste to, det vil sige de næste to cifre, eller det næste cifre. Så 24 divideret med 5. Hvor mange gange kan jeg få 5 til at gå op i 24? Hvis jeg havde det én gang, så gav det 5. Og hvis jeg har to gange, så giver det 10. 3 gange, så giver det 15, og 4 gange, så giver det 20. Hvis jeg siger 5 gange, så giver det 25, og det er altså mere end 24, og det duer ikke. Så 4 gange kan jeg have 5, og det giver 20. Så 4 gange 5, det giver altså 20, jeg skriver resultatet, og så laver jeg mit minusstykke. 4 minus 0, det giver 4, og 2 minus 2, det giver 0. Så tilbage har jeg altså 4 her. Nu skal jeg trække den næste cifre ned. Så 45 divideret med 5, det giver 9. Og 9 gange 5, det giver 45. Og så trækker jeg 45 fra 45, og det giver 0. Så 245 divideret med 5, det giver altså 49. Det næste regnestykke hedder 459 divideret med 3. Jeg kigger på det første cifre herude. 4 divideret med 3, det kan jeg godt. Det kan jeg i hvert fald én gang. Og én gang 3, jeg skriver resultatet her. Så laver jeg mit minusstykke, 4 minus 3. Det giver 1. Så trækker jeg det næste tal ned. Så der nu står 15 divideret med 3. 3 går op i 15 5 gange. Det skriver jeg her. Og 5 gange 3, det giver 15. Jeg laver et minusstykke nu. 15 minus 15. Det giver 0. Jeg trækker mit næste ciffer ned. Så der nu står 9. Og 3 divideret med 9, det giver 3. Og 3 gange 9, det giver 9. Jeg laver mit minusstykke. 9 minus 9, det giver 0. Så nu er der ikke mere tilbage. Og 459 divideret med 3, det giver altså 153. Man kan også godt komme ud for, at man skal dividere med et kommatal, og
Det kan man ikke direkte gøre ved hjælp af den her metode, men man kan gøre det, at man gør begge tal 10 gange større. Hvis det er, at der er et cifre efter kommaet, så gør man det 10 gange større. Havde det nu været 0,23, så skal jeg gøre den her 100 gange større og den her 100 gange større. Men nu står der altså bare et cifre, så det er 10 gange større. Og det, der sker, når jeg gør det 10 gange større, det er, at der så kommer til at stå 420 divideret med 12. Så på den her måde, så regner jeg altså, hvor de begge to er blevet 10 gange større. Og nu kommer jeg så til at regne med et tocifret tal, altså dividere med et tocifret tal. Det fungerer egentlig på samme måde, som havde det været et cifret. Jeg kigger på det første. 12 går ikke op i 4, derfor tager de nu to næste. 42 divideret med 12, det kan jeg 3 gange, fordi så giver det 36. Jeg laver mit regnestykke igen, og der er 6 til rest. Så trækker jeg den næste cifre ned, så der nu står 60 divideret med 12. Det kan jeg 5 gange, og 5 gange 12, det giver 60. 60 minus 60, det giver altså 0 til rest. Det sidste regnestykke, jeg vil vise dig, det er 142 divideret med 4. Og jeg kigger på et tal, 4 går ikke op i 1, men i 14 kan jeg godt få det til. Så hvis jeg siger 3 gange, skal jeg have 4, så får jeg 12. Og 14 minus 12, det giver 2. Og så trækker jeg det næste cifre ned. Nu står der 22. Hvis jeg har det, 4-tallet kan gå op i 22, i hvert fald 5 gange, så giver det 20. 22 minus 20, det giver så 2. Og nu har jeg så et problem, fordi nu kan jeg ikke trække flere tal ned. Så nu gør jeg det, at jeg sætter et komma i stedet for. Og så trækker jeg et imaginært 0 ned. Og nu bliver regnestykket altså 20 divideret med 4. Og det kan jeg så 5 gange. Og 5 gange 4, det giver 20. Og 20 minus 20, det giver 0. Den her metode hedder lodret opstilling. Husk, du kan se flere videoer på iundervisning.dk.